Ja, jeg kan huske den, der var over båden på et tidspunkt. Det var selv bestemt, at det er der. Søren Harding, hvor det var svært at lige tilbage i sådan på dår. Nå. Jeg tror, at Brasilien havde sejlet op i Manaus. Og det er det. Ja, det har jeg. Det var jo meget ked af,